undskyld. Jeg tror lige. Det er Pi. Det er gået galt, Carsten. Ude på Bovejnat. Pi, for fanden, det var jo ikke dig, vel? Hvem kørte bilen? Jeg siger bare, ikke for mange overvejelser. Man bliver også nødt til at gøre noget og sige, jamen, det bliver forhåbentlig bedre. Jamen, det er også rent. Men hvor er det så med mærerne? Et ord? Ja. Vi vil ingenting. Vi er sgu som vores forældre, men vi så kommer til at ende med at sidde og glo i tilbudsaviser. Du måske jo slutte med det, Christian. Det her, det er mit liv. Jeg gør det, der er rigtigt for mig. Du er 52 år gammel, og så sidder du og snakker sådan der. Du smadrer hele vores familie. Det var det. Ja. Når det bliver til et passivt samfund, så bliver jeg først rigtig bange. Jeg elsker dig. I bliver nødt til at tage dig med på stationen til afhøring. Hvornår så du sidst Pi? Ved du, hvem der kørte Pi? Det var en af de tre aktivister, der kørte Lars Nørgaard ihjel. I har banket. Nej! Nej! Du ved godt, at han havde en kone, ikke? Næsten igen. Nu må du ikke holde ud. Chikanes for ret. Tror du, det er for min egen skyld, jeg render rundt her og prøver at passe på dig? Du har truffet dine egne valg, men hver mand tager det af for mig. Du har valgt selv. Skrig! Ja! Skrig! Jeg savner dig, Carsten. Vi har det ligesom før. Stå på mig. Det stopper. Det bliver mindre. Det forsvinder. Det bliver godt igen. Thank you.